Og det er tastet ind. Så gør den sådan set min maskine klar. Ja, jeg skal vælge et billede. Jeg kan tage et billede. Det er lidt mere personligt, hvis man tager sit eget profilbillede. Men lige nu der tager jeg bare en kop kaffe. Det skulle smage så godt. Så skulle jeg være klar. Så er den sådan set klar med en guide til mig, hvordan jeg skal gøre. Så kan jeg åbne min Chrome browser og de andre ting, jeg har lyst til. Så kan man se, at mine links er klar. Jeg kan lynhurtigt gå i gang med min Google, som er tilknyttet Sofiendalskolen. Jeg kan simpelthen tage et drev. Og jeg har fuld adgang til alt, som havde været på en hvilken som helst anden maskine. Lige nu går den i gang med at installere nogle plugins, jeg bruger. Og her kommer alle mine dokumenter. Ja. Jeg kan prøve at gå ind i Chrome Web Store, det er jo lidt interessant. Om Sofienet også er på her. Og det kan jeg prøve at gå ind i webstoren der. Og der kan jeg se, at Sofienet er aktiveret, fordi vi har købt 5 Chrome til 4.000 kroner. Men nu har vi altså købt en selv her, som har, og jeg kan lige skrive AØO. Så man kan se, at det fungerer fint. Jeg skal bare selv sætte klistermærkerne på. Så har jeg en ægte Chromebook til 2.000 kroner, leveret på 23 timer.